la la la. Ny video. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg har Albert med. Hej. Wow, du har lige været slå mig i hovedet, Albert. Shit, man. Pas nu på. Morten. Vi skal lave No Thumbs Challenge. Ja. Ved du, hvad det er? Er det ikke bare ingen tommelfinger challenge? Ja, nu har du jo bare oversat det. Det er jo klart. Okay, så, ja. Hvor har vi tape, Albert? Hvor har vi tape? Her. Har du det i røven, Albert? Ja. Okay, så reglerne er simpel. Vi taper vores tommelfinger fast her. Og så skal vi prøve at gøre ting med kun de her fire fingre. Ja. Hvordan føles det, Albert? Du ved, der er sådan nogle sandøjler. De har kun sådan nogle fire fingre. Hvem er en sandøjle? Første udfordring er, at vi skal åbne en kokjo hurtigst. Kom. 3, 2, 1. Nu. Nu. For s*** af morgenen. Kom nu. Ej. Nå, morgenen. I got it. Ej. Det gælder om at have kræfter i fingrene, Morten. Okay, skal jeg... Ja, nu... Jamen, det der kan jeg ikke, Morten, det kan jeg ikke. Altså, den er for stramt.